1, 2, 3. I en tid, hvor krig hæver Europa, er det godt, at vi kan finde fred i det fællesskab, der hedder alkohol. Derfor er der dusfest. Ingen 3.G er her, men fuck dem, de stinker. Har I det hyggeligt? Ja, selvfølgelig har vi det. Det er dus. Snukke. Hvad er der problemer? Emil Kruse. Hvordan jeg har det? Vi har det fucking godt! Ja, men jeg har det sindssygt meget godt. Jeg sidder lige og spiller den nye season. Jeg skal lige hoppe. Jeg sidder lige og spiller den nye season i Fortnite. Det gamle map er tilbage. Jeg lander i teltet nu. Ja, det er meget godt. Kom nu, mand. Så normalt står den op, men vi valgte at vælte den, fordi det så federe ud at vælte den. Damn. Hvis jeg der bliver en fantastisk klasse, fantastisk 3 år. Og der bliver jeg ikke noget bedre. Først dig selv, du er til at styre i skolen. Booster for life! Er I klar på det her? Ja! Holy fuck, man! Hvordan har du det nu? Det er fucking godt! Hvem er den frækkeste lærer på skolen? Udtryk, Jørgen! Lummer Lars. Hvorfor er han lummer? Vil I have mikrofonen lidt, og så prøve at være værter? Okay, hvis vi var værter, ikke? At det kun er... Oh, hold din kæft, mand! Hej, vloggen. Jeg er lige blevet smidt ud af gymnasium. Onsdag den 31. oktober blev jeg smidt ud af gymnasium. Okay, hvad er det mest nederen ved gym, så? Det er mest nederen ved gym, I gør. Skal du lige høre det? Det er kraftigt med... Hun er syg i bolden. Åh, hvad er det? Tag nu. Hej. Bo. Ham her, han var inde og lavede midt. Han var... Jamen, jeg vil bare lige sige, at jeg har vundet 1100 på et odds til aften. Hvad odds var du på? Jamen, det var bare tennis. Hvorfor fuck odds er man på tennis? Det er jo gevinst for helvede. Vi har 1000 rupier her. Vi siger til folk, at det er 1000. Du får 1000, hvis du gør noget. Men de tror, det er danske kroner. Men det er faktisk 1000 rupier. Og 1000 rupier, det er lige med en halv krone. 1000, hvis du slikker gulvet. Lige nu. Du får 1.000 rupier. Hvor meget er det i kroner? Det må du selv finde. Altså, det er jo J-dag. Og vi vil lyve for os selv, hvis vi ikke vidste, at det ville resultere i, at folk forsvandt. Folk er forsvundet. Vi nærmer os en døende fest. Okay. Har du noget at love til folket, nu når du efterhånden har gjort et absolut forfærdeligt arbejde? Jeg ved det godt. Næste fest skal vi have nogle prostituerede. Altså, det har jo faktisk været en okay fest. Folk har været glade. Drinksene er blevet skinket. Tak for jer. Solen den går ned over gaden. Stemmerne får tusind mørke lyd.